Hej, mit navn er Marvin. Jeg har netop modtaget den her Tyr Hydrofoil svømmeplade. Det er nok den letteste svømmeplade, jeg nogensinde har rørt ved. Den føles super lækker. Jeg prøver lige at pakke den ud her, så I ordentligt kan se den. Den kommer egentlig her med et lidt anderledes design, i og med den er formet således. Og jeg holder den normalvis på den her led, men der er rigtig, rigtig mange, der godt kan lide at holde den sådan her. Fordi så har man lidt støtte ved armene. Men det er selvfølgelig en smagssag. Og ellers så har den bare en helt almindelig sort farve, og så er den bare super lækker at røre ved og holde ved.